gik lidt hurtigt. Men han døde ham der. Ja. Kan man se blod igennem loftet? Ja. For at se, han pisbløder. Ja, han pisbløder. Han fik også et godt skud i... Ah, for helvede, han bløder, mand. En musin har han. Ja, han to ting, mand. Han har musin, ja. Kæft, han er grådig, mand. Og M4 også. Jeg kan godt forstå, at han har nøje på. Og kæft, han er ked af at dø, ham der. Ja, vil du have SQS'en så, eller hvad? Nej, jeg er glad nok for M4. Nå, okay, ja, ja. Nej, jeg har fået M4. Jeg kunne godt tænke mig en ny økse, efter som jeg prylede ham, så må jeg have noget dips på den økse, han havde, hvis der var i god stand stadigvæk. Det så nu til i hvert fald. Altså, min anden, eller hvad? Ja, han havde den damage. Ja, nemlig. Ja, Mick, han... Hey. Kan du komme ned derfra? Kom ned, din skider, ikke?